Det ligner ikke et fly. Det ligner et hul i virkeligheden. En matematisk længning, der har fået vinger. B2 Spirit. Prisen? $2 milliarder per styk. Vægt for vægt er den mere værd i fald end rent guld. Dette er historien om B2 Spirit. Psykens arkitektur. Drømmen om den flyvende vinge er gammel. Ren aerodynamik, uden hale, uden krop. Kun løft. Men designet var ustabilt. Det krævede supercomputernes kraft i 1960'erne for at gøre det umulige muligt. I Mojave-ørkenen, bag pigtråd og vagter, blev formen født. Plant 42. En fæstning for hemmeligheder. Den er ikke bygget af metalplader. Den er vævet. Kulfiber og epoxy, bagt til en enkelt, solid form. Ingen vinkler. Ingen nitter. En kontinuerlig kurve designet til at lade radarstråler glide af som vand på en gås. Præcisionen er mikroskopisk. Lasere guttede samlingen. En enkelt millimeter forkert ville ødelægge usynligheden. Motorerne er begravet dybt i vingen. Luftindtagene snor sig i en S-form for at skjule turbinebladene for radar. Huden er malet med en hemmelig kemi. Et materiale, der absorberer elektromagnetiske bølger i stedet for at reflektere dem. Aftakket bagkant. Det er ikke for udseendets skyld. Det er geometri, der spreder energien væk fra fjenden. Da den lettede første gang i 1969, lignede det science fiction. En trekant svævende mod den blå himmel. Whiteman Air Force Base i Missouri. Det eneste sted i verden, hvor disse maskiner bor. Lever i klimakontrollerede bunkere. Huden er følsom over for varme og fugt. Den skal plejes som en levende organisme. For hver time i luften kræver den 50 timers arbejde på jorden. Det er prisen for perfektion. Hver samling, hver skrue bliver tabet og forseglet i hånden. Overfladen skal være elektrisk uafbrudt. Adgangen sker nedefra. En stige ind i buen på udyret. Cockpittet er belagt med gulv. Det forhindrer radarstråler i at trænge ind og afsløre piloterne. Uden en halefinde styrer den ved at splitte vingespidserne. De skaber modstand og drejer flyet. Aerodynamisk er den ustabil. Computeren justerer roerne tusindvis af gange sekunden for at holde den i luften. Piloten flyver ikke flyet. Piloten fortæller computeren, hvor den skal hen. Computeren gør resten. I maven sidder en roterende løfteraket. Som en revolver. Klar til at levere præcision. 16 bomber. 16 forskellige mål. Alt sammen på én gang. GPS-styret ødelæggelse. Og så er der bunkerbusteren. 14 tons tung. Designet til at knuse det, der gemmer sig dybt under jorden. Men den sande formål er ikke krig. Den kan nå ethvert punkt på jorden fra USA. Ingen steder er uden for rækkevidde. Lufttankning er nøglen. En delikat dans i 10 km højde, der giver den ubegrænset rækkevidde. Missioner kan vare over 4 timer. Piloterne lever i dette lille rum, kæmper mod udmattelse. Der er ingen seng. Kun en madras på gulvet bag sædet. De skiftes til at sove. Ingen luksus. Et simpelt ståltoilet. Virkeligheden bag teknologien er spartansk. På en radarskærm fylder den ikke mere end en stor fugl. En usynlig kæmpe. Den kaster radarstrålerne væk, til siden, op, ned, aldrig tilbage til kilden. Den skjuler også sin varme. Kold luft blandes med udstødningen for at narre varmesøgende missiler. Den striber ville afsløre den. Den sprøjter kemikalier ind i udstødningen for at forblive en spøgelse. Men den har en akilleshæl. Regn. Fugt kan beskadige den avancerede hud. Når den rejser væk hjemmefra, medbringer den sit eget hus. Mobile hangarer til at beskytte teknologien. I 2008 gik der galt.
Let fugt i en sensor fik computeren til at styre mod jorden. 1,4 milliarder dollars tabt. Piloterne overlevede. Katapult sidder og skød dem ud sekunder før flammerne. 30 år senere. Den er stadig uovertruffen. En veteran, der aldrig bliver gammel. Hvert fly har en sjæl. Spirit of New York. Spirit of Texas. Amerikas stater på vinger. Et symbol på frihed, beskyttet af en usynlig skygge. Over de røde klipper i Grand Canyon ligner den en besøgende fra en anden verden. En sjælden gæst ved store begivenheder. En påmindelse om magten ovenover. Præcision er alt. Den ankommer præcis på sekundet, hver gang. Den kan også flyve lavt, snige sig gennem kløfter for at undgå detektion. Selv en højteknologisk kæmpe frygter naturen. En enkelt fugl kan være katastrofal. Natten er dens rette element. Når mørket falder på, vågner den. Kosovo 1999. Dens første mission. Den bevidste, at den kunne slå til hvor som helst. Libyen 2011. En mission tværs over Atlanten for at ødelægge luftforsvar. Den bliver løbende opgraderet. Nye hjerner i en gammel krop. Reservedele findes ikke længere. Nogle fly må ofres for at holde resten på vingerne. Moderne teknologi hjælper. Vi printer nu titaniumdele for at erstatte de slidte. Den er også en hacker. Den jammer fjendens radar og skaber elektronisk kaos. Profilen ligner et rovfuglnæb. Naturens design, perfektioneret af ingeniører. Vingen er vred. En subtil kurve, der holder luften fast ved lave hastigheder. Akustisk stealth. Du hører den ikke, før det er for sent. Vinteren er en udfordring. Is og kulde tester materialernes grænser. Avfiskning er kritisk. Formen skal være perfekt. Altid. I mørket, kun gøjtet af svag lys, finder den sin brændstofkilde. Kun eliten flyver den. De få udvalgte. Bag maskinen er der mennesker. Familier, der venter. Aftageren er klar. B-21 Raider. Fremtiden. Men hvordan føles det at flyve den? Virkeligheden er for dyr til fejl. De træner i simulatorer igen og igen. Motorbrand. Hydraulikfejl. De forbereder sig på det værste. Lynet ledes uden om elektronikken. Et Faraday-bur i skyerne. Udstødningen er designet til at skjule varmen. Et sort hul. Flyet husker alt. Hver mission gemmes på harddiske. Stilheden er dens våben. Jorden er lille for en B2. Efter landingen fortsætter arbejdet. Analyse. Læring. Når den vågner, åbner den gællerne for at trække vejret. På jorden er den tung. En falden engel. Men luften bærer den let.
Hjulene forsvinder. Formen bliver ren igen. Tiden sætter sine spor. Selv kompositter ældes. Vi må genopfinde fortiden for at rette fremtiden. 2 generationer af skygger. Det er menneskene, der gør maskinen levende. Smuk og dødbringende. Intet efterbrænder lys. Kun et blåt skær. Hjem fra mørket. Contact! Tilbage i folden. Stilhed. Dørene lukkes. Ubegrænset rækkevidde. Usynlighed. Et paradoks. Vi bygger monstre for at bevare freden. Det startede med en strejk. Til dem, der drømte. B2 Spirit. The Northrop Grumman B-2 Spirit remains one of the most complex aircraft ever designed, a testament to engineering prowess. Denne visualisering blev muliggjort af et talentfuldt hold af designere og teknikere, som har genskabt flyet med millimeterpræcision. Vi takker holdet bag dette projekt for deres utrættelige arbejde og dedikation. B-2 Spirit er et mesterværk inden for moderne flyteknologi, designet til at operere ubemærket i fjendtligt territorium. Således demonstrerede B-2 Spirit sin formidable slagkraft over bugten. Bag denne operation står et dedikeret hold, hvis navne nu følger. Instrueret af, produceret af, cheffotograf, klipper, lyddesign, musik af. Særlig tak til alle involverede. Vi takker det utrættelige hold, hvis engagement gjorde dette projekt muligt. Deres navne vises nu på skærmen. Logistik er ryggraden i global handel. Vi leverer, selv til de fjerneste afkroge af verden. Tak til det professionelle hold bag denne produktion og besætningen på B-2 Spirit-flyet. Sikkerheden omkring B-2 Spirit er altafgørende. Disse fly repræsenterer den øverste teknologi, beskyttet af dedikerede mænd og kvinder. Vi vil gerne takke hele holdet for deres fremragende indsats. Denne produktion blev muliggjort af bygget til at herske over himlen. En hyldest til dem, der gjorde det muligt. Tak, Whiteman.
Vingen, dækket af radarabsorberende materiale, er afgørende for dens usynlighed. Næsekalen på B2 Spirit er dækket af Spardar-Hagpok. B2 Spiritens landingsstel er et mesterværk inden for ingeniørkunst, designet til at modstå ekstreme kræfter ved landing. B2 Spiritens cockpit er et vidunder af moderne ingeniørkunst, udstyret med avancerede glasdisplays. Det er kernen i B2 Spiritens stealth-teknologi. Et komplekst system designet til total usynlighed. B2 Spirit, et mesterværk inden for moderne luftfart, forbliver et af de mest unikke og formidable fly, der nogensinde er bygget. Den mægtige B2 Spirit, et mesterværk inden for moderne luftfart, svæver lydløst gennem skyerne højt over os. Den avancerede B2 Spirit, bygget til at operere ubemærket selv i det værste vejr, som regnen, der nu falder tungt på skroget. Den ikoniske B2 Spirit, et mesterværk inden for moderne luftfart, designet til at forblive uset, selv når solen blænder. Selvom B2 Spirit sjældent ses i jordens atmosfære, fortsætter dens patrulje her i stilhed. B2 Spirit-flyet, ofte omtalt som Master Architect, følger de præcist udstukne linjer på dette. B2 Spirit, et symbol på amerikansk luftmagt, patruljerer de øde, men smukke arktiske vidder. En tavsvogter i skyggernes kolde krig. Og således var mesterarkitektens vision fuldendt. Nyskabelsens ånd, for evigt svævende ind i mørket.